havde sgu en vis på den der, det var fedt. Nå? Jeg havde en vis på den derovre. Ja, jeg havde også en vis på den. Jo, så er det. Ja. Jeg skal skyde her den bagefter. Stand by! Ups. Hvor mange skyder den på? 16. Tak. Skal den magasin med? Fuck! Hvad laver han? Jeg har glemt, at han har skudt kopper. Han har glemt det. Det kan ske. Hvem har tjekket? 30, 61. Stående og kigge ind, så hvorfor siger du ikke blå? Bla bla. Okay, og hvad mangler vi så her? Kun det op, så går bare ikke.